Alien Beat Club, velkommen. I skal optræde her i aften. Hvad optræder I med? Jamen, vi har optrædet med vores nye single, første single. Den hedder My Way. Og det bliver enormt spændende. Vi glæder os til. Det er sådan første store appearance siden X-Factor. Og med vores egen sang, så det bliver rigtig spændende. Og den her nye single, den er produceret af norske Stargate. Og det er jo et producer-team, som har stået bag folk som Neo og Rihanna. Og jeg tænker bare, okay, wow, hvordan har I skaffet sådan en vild single? Jamen, altså selve nummeret er skrevet af Remy og en fyr, der hedder Little Eddie. Og jeg tror bare, at Remy har lavet så meget musik gennem tiden og kender rigtig mange fede folk, som virkelig er dygtige. Og det kan vi også bare mærke, det er noget, vi føler os mest privilegeret over. Det er de producer, vi får lov til at arbejde sammen med, og det er helt fantastisk, altså. Så I var simpelthen i studiet med Stargate? Altså, vokalproduceren hed Obi. Det var egentlig det eneste, vi mødte. Så. Og fortæl mig så, hvordan indspillede I My Way? Jamen altså, vi fik jo demoen, som sagt overhovedet ikke færdig, men anden stemme end vores selvfølgelig, og så gik jeg og lyttede lidt til den, og vi synes bare alle sammen, at den var helt vildt god lige fra start af. Der har bare været et eller andet med den sang lige fra start, men så kom vi så i studiet fra klokken tidligt om morgenen til klokken 10 om aftenen. Det er så lang tid? I 2 dage. Okay, skal vi lige krydse fingre alle sammen, for at det går godt. I husker teksten til den nye single, og så de andre ting, I skal optræde med, og jeres dansetips. Alt muligt held og lykke til jer. Tak.